Gyl, en lille landsby ved Limfjorden, nærmest mest bare en lang vej med lidt huse på begge sider, men også byen, der inspirerede forfatteren Hans Kirk til klassikeren Fiskerne, der senere blev til en tv-serie på DR. En by med et ukueligt sammenhold og en iværksætterånd, der har reddet byen fra at syne hen. Borgerne står sammen i modgang, præcis som i romanen, og det har blandt andre ting betydet, at den 120 år gamle kro igen summer af liv. Borgerne har købt kroen og forpagtet den ud. Fra foråret 2020 hedder forpagterne Natasha og Peter. Ej, men det er jo det, jeg mener. Altså, skal vi have noget, der går hele vejen rundt, så må vi... Ja, skal der bare lave ting? Ja, men altså, jeg tænker en helt... Både Natasha og Peter har kæmpet hårdt for at nå hertil. Begge kommer fra en fortid med svigt, sociale problemer og andre udfordringer. Især Peter har måttet kæmpe hårdt. Han har et hav af diagnoser, er tidligere misbruger og har flere domme, end han kan huske. Jeg har en stor form for ADHD, jeg har tankemylder og vadestepression, jeg spiser ikke medicin, og jeg har kæmpet mig selv, krattet mig igennem helvede for at komme her til, hvor jeg er i dag. Selvfølgelig er der nogle mennesker, som har været nogle sten til ligesom at kratte sanden væk under neglene, men det er jo så ikke sagt, at det er dem, der har stået hele vejen, for det er det ikke. Okay, hold, stop, stands. Vi varedeklarerer lige en gang. Peter, han er ikke som de fleste andre. Han bander og svogler, hans hjerne ræser afsted, og spørger man ham om A, så svarer han både på B, C og D. Og så gør han psyke og fortid, at han til tider formulerer sig på måder, som nogen kan finde upassende eller over grænsen. Så ved I det, og skal vi så komme videre. Virkeligheden er, at den 80% af delen, det er mig selv. Fordi jeg kunne bare sige, at de gider ikke det pis, og så videre. Så man kan sige, det her, jeg har lavet for mig selv på de sidste 3 år, det er mig selv, der har gjort det. Han er en survivor på mange områder. Fordi han også, hvad kan man sige, sådan ungdomsmæssigt kommer fra, hvad han gør. Og han har overlevet alle de her forskellige ting. Mm-hmm. Han er en survivor, han er blevet en hårdt arbejdende mand, som vil noget med livet. Og det er jo kontra Peter 5 år siden, fik ikke en skid. Altså, hvis han kunne gå på kontant i resten af hans liv, så ville han gøre det. Og tjene hans penge siden af. Det er en mand, han tog mange år om at blive voksen, men han, da han så endelig tog fat, der gjorde han, så gjorde han også noget ved. Havde du en god dag i går, skat? Far havde også en god dag i går. Far var lidt træt i dag. I forbindelse med overtagelsen af kroen har det unge par valgt at flytte ind på kroens første sal. Her er der et par nedslidte lejligheder, som de vil sætte i stand. Hvor må jeg sætte dem fra? Ikke nogen steder lige nu, skat. Dels for selv at kunne flytte væk fra fortidens miljø i Aalborg, og dels for at øge kroens indtjening. Der er flere fordele i at have værelser herude, fordi man kan jo sige, at der er lidt cirkusvogne heroppe bagved, som er nymodificeret fra 70'erne, at de er pisse fede, altså helt nye indeni. Og så er der nogen, der har bed and breakfast, men igen, det er jo ikke noget, vi tjener penge på. Der er en kro tilgængelig, men der er ikke noget, der hedder et kroophold. Altså, der er ikke noget, der indikerer, hvis du spørger mig, en kro. Altså, jeg er jo i gang med at lave et skab her et stykke tid, men igen, det er jo også det der med, der skal også være energi og tid til det hele, ikke? Nu vil jeg lave et tøjskab herude, så vi kan få, Sofia kan få et større værelse. Jeg kan godt lide at lave sådan noget. Jeg er ikke særlig dygtig til at lave sådan noget her. Altså, det kan jeg lige skal sige. Altså, jeg er ikke håndværker, udover med mad. Altså, du ved. Men altså, jeg synes bare, at selv at gå og lave sådan noget her, jeg synes, det er meget hyggeligt. Men jeg synes, det er sjovt. Altså, jeg kan godt lide sådan noget her, fordi du ved, at du kan bare gå og hygge dig med det, du ved. Fordi det er min privat, det er ikke mit arbejde, men du ved, det der med, at man bare går altså samler tankerne om, hvad man laver, du ved, og lyder og alle de der ting, du ved, det har jeg jo tid til nu. Altså, når jeg godt laver sådan nogle ting her. Planen lige nu, den er faktisk, at vi har 2 lejligheder og så et enkeltværelse. Det skal komme op og køre, og så hvis vi får lov til at købe stedet en gang her, hvis vi kommer til at køre, som det, vi tror, det gør, så bliver hele overtagelsen til lejeboliger til dem, der kommer. Og så vil vi gerne have en lille tilbygning over i haven eller et eller andet, hvor vi kan bo over. Planen med haven, det er jo faktisk, at der kommer et nyt hegn her. Det er gammelt, det var helt smadret her. Og så har der været nogle træer og noget, som er blevet rykket op, så vi får noget mere udsyn i haven. Så er vi ved at lave bålsted derovre. Og så egentlig her, det bliver egentlig sådan mere et hyggeområde, fordi der skal males sort over det hele, så skal der nyt muld på, så har jeg fået en masse plantefrø med forskellige farver, der kommer ud over det hele. Og så min krydderurt have, og så kommer der faktisk tag på her, så det bliver overdækket.
Og så med tiden, så er det faktisk meningen, at vi skal lukke af, så de dyrene ikke kæder mine krydderurter. Men så vil vi faktisk gerne have to alpaka eller nogle dværgegede og sådan nogle ting herude i haven. Som man, for det første, så skal jeg ikke til at slå græs konstant, men for det andet, så er det hyggeligt for børnene. Altså nogle ting, der er noget liv herude. Og så synes jeg også, altså igen, nu har jeg jo selv to børn her, når vi når så langt hen. De skal også have noget af herude. Og så hvis man kunne grave ind en stor trampolin ned herover og have lidt børneagtigt her, så ville det ikke gøre mig noget, for lige så de voksne sidde på den anden side og drikke bajer, og selvfølgelig ikke med deres børn, de er herovre, Anders, så de skal jo ikke være spritstive, men med måde, ikke? Vi vil gerne have, at hvad kan man sige, alt det gamle kommer tilbage. Det her skal være et samlepunkt. Det skal være et sted, hvor alle, altså alle gølleboere har mulighed for at komme. Selvfølgelig også folk i omegn, og altså folk langt væk fra, det er slet ikke det, altså med overnatninger med diverse ting, men det er bare, det skal bare være et samlepunkt. Det er april. Peter Kjeldgaard og Natasja Torp er flyttet ind på Gyld Kro. Begge er unge, men har erfaring fra restaurationsbranchen. Jeg er uddannet kontorelever med specialøkonomi, og har altid tænkt, at økonomi det var min, det var det, jeg kunne. Det var det, jeg kunne finde ud af, og det var det, jeg synes var noget af det fedeste at beskæftige mig med. I hvert fald indtil jeg så sad med det samme regnskab i næsten tre år, så det ved jeg ikke. Så begyndte min motivation at halte, og min passion for økonomi, den dalede en hel del. Så kom jeg ud og bare lige prøvede at være, hvad kan man sige, tjeneafløser, hed det faktisk. Ja, var tjeneafløser. Sammen med Peter i sin tid, og en af hans kompagnoner. Og det, men fra jeg startede den dag, der hang det faktisk ved. Hun er mega god. Altså, Natasja, hun er jo virkelig... Hun er lige med i livet, og man kan sige, uden hende, jamen, så havde jeg ikke det samme drive. Altså, selvfølgelig ville jeg have det, fordi nu har vi børn, og nu skal man klare sig godt og give noget af dem videre, når man engang ikke er her mere og sådan ting. Men Natasja, hun, altså, det er hende, der får mig til at have lysten til alle de her ting her. Vi er et godt par, og vi er rigtig gode til at samarbejde, hvad angår arbejde i hvert fald. Opdragelse til sådan noget andet. Arbejde, det er vi rigtig gode til, og det er vi... Det har vi benyttet os af, lige siden vi faktisk fandt ud af, at samarbejde, hvad angår arbejde, det er vores spidskompetence. Det er noget, vi kan. Vi har den samme passion, og vi har de samme ambitioner. Der er ikke noget med at forventningsafstemme, fordi vi har de samme forventninger til hinanden. Mit største ønske, det er jo det der med at kunne klare mig godt her i den her forretning, så jeg kan være forsørgende for Natasja. Og man kan sige, altså hovedsageligt, Natasja elsker også at arbejde med mennesker og arbejde for det her restaurationsbranche noget. Men man kan sige, altså hovedsageligt skulle det være, altså det ville da være en drøm, hvis det her, det kom så vidt, at det her, det blev et stort sted, så vi ikke skulle arbejde hver dag. Og vi kan få noget familieliv ud af det her. Og sige, nu er vi i gang med at male, og der er lige ved at male første gang, og så trappen er blevet revet gulvtæppet af, og der skal lægges plankegulv over det hele. Så man kan sige, det bliver som egentlig som gæsteværelser, det her, eller gæstelejligheder. Så har vi lige fået malet herovre, som vi selv har gået ud og bakset lidt med. Sige det der med, at folk fra Sønderjylland og København og sådan noget efterspørger på værelser, det gør jo også, at man får et arrangement til at få de her værelser op at køre. Og der har jo ikke været værelser her i, jeg ved ikke, sgu ikke om 50 eller mere, måske år, ikke? Vi har lige været ude at købe. Altså igen, det der, det er gylder, det er meget lokalt og mange jæger og sådan noget, så nu er vi ude at købe dem her. Og så tænker jeg, at de skal hænges op inde i stuen over det hele, for at gøre det sådan lidt jagtagtigt. Så det tænker jeg lidt, at vi kan kaste os ud i i dag. Jeg har ikke noget imod jagt. Jeg har ikke noget imod de her forskellige ting. Jeg har bare sådan, altså døde dyr, det behøver bare ikke at være inden for mine. Altså, det er i køleskabet, og det er i hans fryser og alt det her, men ja, det ved jeg ikke visuelt, og det er bare ikke noget, jeg... det er ikke noget... Jeg tænder på, skulle jeg til at sige. Det er ikke noget, jeg kan sidde, altså, jeg kan ikke sidde og spise til sådan en kranie, der sådan hænger lige mit. Altså, det ved jeg ikke. Der skal være en eller anden form for hygge over det her, ikke? Man får også en anden personlighed til det, når man selv går og laver det. For vi kunne da sagtens betale en masse håndværkere for at komme og lave de her ting. Vi er unge mennesker, og vi gad ikke at vente på banken. Og altså, vi har jo smidt vores penge i dem, vi har i det, og så må det briste eller bære. Og jeg tror også tit, det er der, hvor der kommer en større succes i det, fordi at du har dine egne penge, så det vil sige, at du tænker altså meget mere over tingene. Det er jo en stor opgave, uanset hvordan man vender og drejer den, fordi det er jo, altså, lige om lidt, så må vi åbne. Altså det her, det er sådan en hyggeting for os at mærke stedet og få en ejerskab over det, fordi når vi først starter, jamen, så tror jeg sgu ikke, vi får særlig meget tid til at tænke over særlig mange ting. Så kommer jeg op, ja, og så er det lige væk fyldt med dyr.
hvad hedder det? Og han siger, skat, er det ikke flot? Og jeg sådan, jo. Det hænger ikke lige, men det er da, altså det er da flot. Altså jeg forstår godt tanken. Nej, altså, det er jo en fin tanke, men jeg synes bare, ja. Yeah. Da vi var den 6. maj, så skulle det jo gerne være åben, for vi må tage gæster indenfor igen. Og det der coronapasset, så det er jo det der med, vi ved jo ikke rigtig, hvor mange vi må være endnu osv. Men altså, jeg ved heller ikke, hvor mange I har tænkt, I skulle være til jeres bryllup. Jeg vil glæde mig til, at I kommer forbi. Og altså, jeg vil altså også sige, I må meget gerne tage jeres børn med, hvis det er. Hej. Det var en bryllup og en barn, dog. Det er jo ikke dårligt. Men altså, jeg synes faktisk, altså, det der med, altså, ja, man bliver også lidt, fordi vi har jo ikke åbnet reelt endnu. Altså, det gør vi jo først som 14 dage-agtigt, ikke? Altså, ja, fordi det er jo take-away, det er jo reelt åbningen. Så man kan sige, altså det der med, at folk de ringer allerede nu og gerne vil have ud. Altså, jeg ved jo ikke, hvad det er, om det er altså, en kombination, om man er et kendt ansigt udadtil, eller om det er fordi, det er bare nyt og spændende for folk, eller du ved, de der ting, det synes jeg måske også, det er lidt spændende. Hvis du synes, du har set Peter før, har du givetvis set Hell's Kitchen på TV3. Her var Peter en af deltagerne i reality-programmet. Nu er reality byttet ud med virkelighed. Og virkeligheden er den, at hele Danmark er lukket ned på grund af corona, netop som drømmen skulle til at startes op. Og jeg ved jo godt, hvor mange mennesker, der sidder ude i den danske verden og kigger på det her projekt og sidder og siger, hvordan kommer det til at gå? Hvad hedder det? Og jeg vil jo gerne have, at det går så godt som muligt, det er jo klart. Men jeg vil også godt have, at jeg kan... Det er mest for at klappe mig selv på skulderen og Natasha, fordi Natasha er jo gået på opholdssted og sådan nogle ting, og man kan sige, at vi kommer jo fra nogle ting, hvor der måske nogen har tænkt, at der var nogle parametre, der gjorde, at vi ikke klarede os særlig godt livet. Men det vil jeg bare gerne vise, at det er lige meget, hvad du er. For mig er det vigtigt at vise andre mennesker, ikke kun os selv, men også andre mennesker med diagnoser og de her kriminelle ting og alle de her ting. Det er lige meget, hvem der siger noget til dig, så kan du, hvad du selv tror på. Og netop det bliver der brug for. For mens Peter og Natasha venter på lov til at åbne, er der tusind ting at ordne. Der er 2 uger, til de må åbne op for at levere mad ud af huset. Så Peter er allerede i gang i køkkenet. Jamen altså her er vi ved at lave vores sovs til, hvad hedder det, til vores bøfsandwich. Som bliver sådan lidt en rødvinssovs. Med en masse dybde i. Og så kommer vi ud af bøfsandwichen, hvor det bliver sådan en brødsbol med noget lynstik grønkål. Og så... Og så en masse bløde løg og så noget dejligt oksekød, ikke? Og så kommer den her lækre rødvinsovs, den er reduceret godt ned og kraftig smag i, så bliver den så hældt ud over. Altså det er jo de der ting, hvis man kan lave noget nu, som ligesom hjælper os i sidste ende, så er det bare måde at få smidt dem på blusset. Natasha er højgravid, men arbejder alligevel med forberedelserne på godt og vel fuld tid. Krostuerne skal gøres klar, og en af tjenerne, den lokale studerende Sara, skal læres op i de nye rutiner, som Natasha ønsker at indføre. Jeg tænker, at vi lige forsøger på en aften, hvad kan man sige, opdækning til at starte med. Og det der skal du på? Det der skal du på, lige nok. Ja. Lige nok det. Og vi skal have, hvis du så går ind i baren, ikke den her bar, den næste bar dernede, og hente nogle, hvad er det her, nogle hvidvinsglas og noget dessertglas. Ja. Hvis du hvordan det ser ud. Ja, jeg kan prøve. Peter, nu kan du lige hjælpe. Ja. Hvidvin og dessert. Ja. Nu så jeg lige måden, du gik ind med glasene på os. Det skal vi lige også have fundet en metode. Det er en lidt nemmere metode, så der ikke... Altså, vi er også helt sikre på, at der ikke kommer nogen fingre på. Okay. Jeg ved ikke, hvordan du altså bedst kommer til at have det med. Du kommer til at øve det derhjemme, ikke? Ja. Og så går jeg med den her. Og den tager man også bare sådan... Lige nøjagtigt. Og så derefter, så kan du gøre resten fra højre, hvis det er det, du har lyst til. Men jeg tager altid den næste, og så kører jeg stadigvæk fra venstre. Og så den sidste fra højre. Vi går med 3 hver. Det er 6. Det siger sig selv. Så går jeg til de 2 her. Så er det bord fuldendt, hvis man kan sige sådan. Ja. Du går til de 3 her. Jeg har den ene med. Forstår du? Så vi følger, hver gang skal der lukkes et bord. Jeg har noget beskidt her på tallerkenen. Jeg tager... bestikket her med. Skubber det beskidte her ned på den nederste. Mhm. Ja. Tager bestikket med. Tager tallerkenen. Bestikket er selvfølgelig lidt stort i forhold til de her tallerkener.
Hvis man aldrig har serveret før, er der nok at sætte sig ind i. Til alt held for de to nye forpagtere, så tyder alt på, at der bliver god tid til at øve sig. Der er 2 uger, til de kan sælge mad ud af huset. Og hvornår de første gæster får lov til at sætte sig ned indenfor, ja, det ved ingen på det her tidspunkt. Corona har nærmest lammet restaurationsbranchen. Vi er akkurat samtidig med, at Peter og Natasjas drømme skulle have vinger. I dag er det jo første dag, vi kører takeaway, så det er lidt spændende, fordi man kan sige, at vi har jo ligesom gjort opmærksom på en uge siden, vi kørte fra i dag. Jeg tror, vi når op på 62 mennesker i dag. 62 mennesker i dag? 62 mennesker i dag. Ja. Jamen, det, jeg håber det. Ja. Det dernede. Det dernede. Der står nede ved båden. Det er lokalt. Okay, så går vi ned til dem. Hej, hej. Hej. Må jeg ikke give jer noget mad? Bare ikke at fortælle alle mulige andre mennesker, vi laver skide godt mad lige deroppe. Jeg fik jo en dom her. Men så jeg skulle jo samfundstest til sidste dag i dag. Jeg er jo dømt for kørsel uden kørekort, vold, narko. Selve retssystemet i Danmark, det synes jeg, det er til at lukke op og skide i, for at sige mildt. Afpresning på et tidspunkt. Du får et år for at have en pistol. Ja. Altså, hvad fanden er det? Et år for at have en let pistol.